Alt er i bevægelse. Vi flytter os hele tiden. Mod bedre liv. Og større muligheder. Mod mere transport. Og mindre spildtid. Men når et helt land er i forandring, skal nogen bevare overblikket. Og skabe sammenhæng på rejsen. Fra gamle spor og udtjente systemer til en jernbane i digital topform. Klar til fremtidens transportsystemer. Det er en opgave for dedikerede mennesker. Kompetente folk, som ved, at selvom gode ting er værd at vente på, kan bare få minutter vælte en hel dag. Det kræver ikke så lidt, både at holde togdriften kørende og vedligeholde det gamle, mens man bygger nyt. Det er derfor, vi er på banen døgnet rundt. Ansvaret er nemlig vores.